Halløj, og velkommen til noget Ingen Reload Challenge, som jeg spillede sammen med Saki. Og det var forfærdeligt, faktisk. Jeg tror, det er en af hans viewers, så det går, at det er en af jer også, der har fundet på den fantastiske idé, og den er jeg glad for. Det er sådan noget med, at man må ikke reload sjov nok, så det er vi søget fra. Og hvis man så bruger alle skuddene i sit våben, så må man ikke reload, så skal man smide det, finde et nyt. Vi blev så enige om, at upgrade stations, fordi hvis man upgrader, så får man et våben fuld af skud igen. Det må man godt. Det var ikke noget, vi gør så meget brug af, fordi vi skulle bruge mange mats. Når vi ikke kunne skyde så meget, og ja. Ja, det var skuffet, som så vanligt. Sådan er det med de challenges nu, hvor der er det der skill-based matchmaking, fordi jeg er ikke lige den bedste til det her spil. Og så når man skal prøve at gøre det endnu sværere, så ja, det går galt. Nå, men lad os komme i gang med videoen. Hvad? Skal de vide om lige at synge melodien til den nye mode? Nå! Sådan, du bliver copyright-strike. Lige præcis. Hvad fanden er det her? Du, never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna... Jeg kan ikke spørge, hvordan du siger mig. Run, run. For helvede, kønne. Undskyld. Har du lige moden? Jo, jeg har den, jo. Jeg hører den lige. Det er altså content mover på den emote ind, som... Det er så dumt. Det er virkelig ikke gennemtænkt. Nej, det er det virkelig ikke. Altså, så lader det mindst være en setting, hvor det er, man så kan slå den fra, sådan så den ikke afspiller lyd, eller der kommer en anden lyd, eller et eller andet. Ja. Kan jeg få en invite, så kan jeg lige komme og copyright strike dig. Bring it. Kæft, du er... Flot. Ja! Tak. Ja. Ja. Jamen, jeg forstår virkelig ikke, hvad de tænker på. Det giver bare ingen mening, fordi... Altså, hvis tænk nu dem, der sidder og livestreamer på YouTube. Og så de dør til en eller anden, når de begynder at danse den der, altså... Get fucked. Rip kanal. Det giver jo ingen, altså... Nej, det er virkelig dumt. Ja. Ja, jeg tror måske lige, jeg skal have den, som den ikke er som favorite her, så går vi sådan der. Har vi noget grineren? Det ved jeg sgu ikke. Altså, jeg vil gerne spille med controller på et eller andet tidspunkt, men det bliver nok ikke lige nu. Fordi det skal være en gang, når det er skill-based, det ikke fungerer lige så godt. Så skal du fjerne et eller andet. Hvad kan man fjerne? Hvor meget challenge-humør er vi i dag? Er vi traversal emotes only-humør? Nej. Det tænkte jeg nok. Det er vi ikke. No high ground, det var kedeligt. One in the chamber, den er svær at regulere. Hvad for en siger du? Vi kan godt spille no reload, måske. No reload? Ja, det kan jeg godt. Okay. Så skal jeg lige unbind reload. Men jeg må godt, altså hvis man nu bruger alle skuddene i sin magasin. Nej. Om heller ikke det? Nope. Så må du droppe det. Find nyt. Okay. Hvordan kan man gøre sådan, ikke automatisk reloader? Så det må man lige... Men det holder man selv på. Det kan man godt. Okay, jeg skal lige have reload fra, i hvert fald bare sådan ikke kommer til at trykke på den. Det kan også godt være, at de skulle fjerne den emote der, så jeg kommer til at... Nej! For helvede! Spil noget andet musik! Løb! Jeg er ikke glad i mig. Nej, men det er fordi, jeg skulle hen og skifte emote. Nå. Og så går den jo automatisk ind på den, man har valgt. Nå, wow. Jeg er sådan lidt løb, hvis jeg lige er lige nu. Ja, nu bare kys alle, du nakker. Ja, jeg skal kysse dig. 3, copy... Nej. Altså, det var, der er en, lige pludselig så er der en eller anden lobby også, fordi så har man sådan en gang, sådan, har man en eller anden interessant samtale, og så nope. Så er det bare kogt. Det er kogblok. Men der skal være 100% sådan en tidspunkt, hvor man glemmer at det ud. Jo. Så er ens kanal bare død. Kom igen, mate. Ja, det må det ikke de... Ja, jeg ved sgu ikke. Jeg håber lidt, de fjerner emoten igen, og så vil de bare give V-boksen tilbage. Jeg håber bare, at de laver sådan en setting, sådan så man kan have en anden YouTube-setting, og sådan så om eneste gang, der er nogen, der danser den emote, så får man bare en wannabe-version af den, ikke? Så ja, det kunne, være, det kunne også være en mulighed, ja. Jeg lander tank. Det er måske ikke så gennemtænkt. Hop, hop. 1 HP. Nemt. Kan man... Ja, ej, dumt, man. Kan man så smide våbnet med det samme? Man har brugt alle skuddet, og man kan godt beholde det til inventory, bare man ikke får den reloader. Så ingen reloader. Okay, godt nok. Fordi hvis jeg ikke har lyst til at smide den, hvis man nu har en guldpump, ikke? Så har jeg ikke lyst til at sådan, donere den til min
modspil. Ja, det vil være lidt... Du også, ellers så kan du give ham den, ikke? Så håber på, at han reloader. Det er jo faktisk smart. Skal vi lige satse på, at Jesper han streamer, og så sejleren han kommer. Og så kan han løbe rundt efter os og reloader alle vores våben. Det er smart. Jeg har næsten lyst til at... Nej... Jeg sætter lige herovre ved campingvognen og tager et våben, og så går og tager lejemand. Yes. Blå kiste også. RPG. Et skud af en drøm. Ja. Harpoon, den kan man jo ikke reload. Oh, man. Men den kan man godt tage med. Ikke noget skjold i lag, mand. Satans. Jeg har også en harpoon til dig, hvis du har noget. Ja, han er ude. Så er det måske overkill det der, men han dør for dem så. Han er død. Så kan jeg ikke reload den her. Den har reloadet sig selv, men jeg smider den lige. Kom op. Jamen, skjold. Jeg har kun shotgun skud. Og en drøm. Jeg er død. Nice. Er det din shotgun? Yes, så der er fuld skud. Det er skide godt, det her. Dovenskab. En fuld AUG. Right to den. Jeg smider... jeg smider min SMG. Så en god idé at have... Jeg ved sgu ikke lige, hvad man... Altså... Med våben. Hvad man sådan skal have med, og hvad man ikke skal have med. Jeg tror, man skal have en god tag. Men når man, det skal ikke være for god, så er der nogen grund til at upgrade, for du har stadig kun 8 skud. Ja. Men bare køre en tag. En er... Spørgsmål. Det er måske sådan lidt en gråzone, som jeg måske kalder den. Hvis man nu bruger alle sine skud i sit våben, ikke? Og man upgrader den. Kommer der ikke fuld skud i den så? Nej, det tror jeg ikke. Jeg er sikker på det. Vi har godt test. Jeg har en tag med 7 skud, men jeg tror det ikke. Det kan også være, jeg er helt gav på den, men du har nok lige at vide. Altså hvis det er, så tænker jeg, at det er okay i hvert fald. Ja. Kæmpe skam, hvis det... Fra 7 skud til... Jo, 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 8 skud. Okay. Oj, det burde jeg kun 300 watts på. Big work. Ja. Nå, så gør det. Jeg har ekstra minis. Og big også, de andre de kommer launch nu. Nå, jeg ved, man prøver at reload, det kan jeg jo ikke. Ja, en der står lidt, sådan halv ovenover. Med en RPG. Og så en lige nede. En nok. Nice. Han er lethal. Død. Sidste også død. Alrighty then. Jeg skal bruge flere skud i min shotgun. Kæft, jeg prøvede at reload min våben mange gange i den fight der. Ja, ren refleks. Ja. Han er skalet. Der var andre, der launchede op. Her blev sniped. Fucking hell. Hvor er den der? En lige på den væg her. Kom ind. Jeg ved ikke, om det var din trap, den anden der. Så er det godt, jeg har punet. Nok 9. Nice. Jeg skal kræde med at bruge din våben. Jeg er stormfire lidt, mener jeg. Det er lidt hyggeligt. Ja, jeg er kommet til at bruge lidt for mange skud, var med. Er en launcher? Ja. Jeg har 3 af jeres skud til at læse om. Jeg har 15. Han er bare... Okay, han er længere fremme nord. Ja. Jeg giver ham. Nok en. Kalder den anden. 1 HP. Han har virkelig 1 HP. Det er ikke ægget ham. Overskud. Jeg kan måske harpune ham op her lige om lidt. Jamen jeg overvejer også. Jeg tror jeg ramte ham med en harpune. Han launchede. Ja. Og den anden han er nede. Det gør de begge to ikke. Nej. Nej. Han bygger bare rigtig højt op ham her. Den gad ikke connect, den gad ikke sætte til mit floor. Hvorfor gad den ikke det? Det er væk. Nå, og jeg ved ikke, hvordan den ikke gad sætte mit floor der. Ui. Hvordan gammel den? Hvordan fuck bliver den ikke sat? Hvordan? What? Han er så død, mand.
Du må ikke blive med zonen overhovedet. Nej! Reload. Oh my god. Hvordan fanden var du ikke trapped? I don't know. What? Ej, det var ellers en god start. Det var en ærgerlig slutning. Jeg hader burst. For han har allerede fejlet i challengen, ham der. Reloader han lige, det må man ikke. Disqualified. Det er den første teaser med næste sæson. Nej. Fortnite's Twitter, deres sådan banner. Ja. Der har de sat sådan et sådan håndtryk ind. Af guld. Ja, det har jeg set. Så også de ændret logo. Jeg tror det var sådan en rigtig teaser. Nå, nej. Hvad er det? Og så er der også kommet nogle gyldne møbler nede i midt hernede. Det så også der noget smidt på det. Man. Det bliver Jesper sæsonen den næste. Ja. Det betyder bare, vi kommer med en masse fede skin, som I ved, I køber. Men ja. Vi skal bruge noget content også. Det er rigtigt. Okay. Så kan jeg få lov til det der. Oh. Jamen, det gør jeg lov. Åh, han har 1 HP! Lidt for mange mates. Ja. Nej, 1 HP. Vi skal så sysme. Til Sloopy. Yes. Det er nok ikke smart det her, fordi der er folk sikkert alt for meget liv. Ja, det er faktisk rigtigt. Det er faktisk en pis dårlig idé, du kommer med der, så jeg kan sige. Ja, men rolig. Okay, bare ram din skud, mate. Okay. Oh. Det... What the fuck, var du uheldigt? Det ser rigtig flot ud, kan jeg fortælle dig herovre. Jeg kunne bare se dig skyde igennem hele... Ej, hvor skudt er jeg? Nogle andre. Jeg har 1 HP. Og ingen match. Jeg har mig selv steder, altså. Jamen, så går der væk. Hvor fanden er det? What? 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 Okay, jeg forstår ingenting. Der er ingen, der lige nakker dit våben, og du er ikke tilbage. Nej, jeg vil ikke. Jeg troede, han hoppede ned. Så sagde han bare ingen lyd, og så... Okay. Ja, det fatter ingenting af det. Så stopper han med at danse, hvad er du gang i, mand? Wow. Wow, pig. Ej, han gider ikke ham der. Der er der 2 mand i mit hus. Jeg får en sniper. Nose. 2 kills, one shot. Easy. Så er det bare gemmer dig. Ja. Nej! Nej! Der er en oppe oven. Ej, det var dårligt det der. Ja. Jeg missede et skud på ham der. Au. Alle spiller controller i det spil, altså. Ja. Min pickaxe er gået i stykker, det er mærkeligt. Okay. Ja, det ser rigtig mærkeligt ud. Pusher. Det er nok. Oh, han er et. Jeg har misset et virkelig dårligt skud på ham, den ene der. Han stod faktisk helt stille og åbnede en kist. Men så fik jeg skulle skynde mod en skraldespand, og jeg tænkte, at snor og skyde ham inden. Ja, det var ikke kønt. Er min pickaxe gået i stykker ved dig også? Nej. Nej, jeg har kun det nederste del af munden med min. Oh my. Skal du til tanden i? Ja, den ser sgu lidt fancy ud, det gør den altså. Ligger den mægtigt. Tror de ved, hvor jeg er. Nej, det gør den måske ikke. Der er en på vej over mod dig. Nej. Han er... Oh, han er nok. Han er nok. Nej. Han fanden nej mig. Han har ikke noget skjold. Ej, lad mig. Gå nu hjem! Godt. Jeg har lyst til at hoppe ud for at lige se en af dem, men... Ja, ja. Hen og tager dig. Ja. Godt valg, mate. Nej. Dårlig valg. Dårlig valg. Hvad? Hvorfor ikke kan jeg... Nej. Ah, I ved ikke, jeg sidder her. Nej. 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 Han overvejer det. Det er også ærgerligt, at du lige raser lige, da han går forbi.
Ej, den må finde en skjold, det kom om at. Skal begge blive pumps, eller hvad? Men altså, hvad er det for en by, I har lootet? Det er sjovt nok ikke i samme sted som der, hvor vi landte åbenbart. Ej, for det har kræftet med lort ting. Amen. Okay, næste gang, så går jeg hen og tager det ærter, så får jeg en RPG'er så ud. Ja. Jeres game, det er ikke rart tema. Altså. Hvorfor fanden gik? Altså, hvorfor valgte det at gå tilbage lige pludselig? Fucking crack lyder lige bitches, altså. Og der, der var nok en grund til, at de skulle reboot i første omgang. Ja. Det var selvfølgelig timing. Lige da, da han går forbi dig, at der begyndte at rasle. På et tidspunkt at holde fast alarm på, men det er ikke det rigtige. Nej, det er det sgu ikke. Ja, den er lukket. Nå, kom med. Den er lukket. Okay, jeg satte en trap hernede også. Okay. Ja, kom nu. Han er nok blevet ham nede, Anders. Okay. En, der pusher, og en, der stadig står inde på rød. Han... Okay. Hvordan ramte han ikke sig selv der? Den er der. Nej, det er med vores, det er jo. Der kommer lige folk lige frem, Nej, det gør de ikke. No. Prøv at de gør det. Ja, det... Ja. Yeah. Ja, 30 skjold. Ja, du cracked ham der, den anden. Kom ind i busken, please, han ikke gyr. Det gjorde han ikke. Ej. En nok. Nice. Han får skjold. Low. Okay, der er ikke nogen AR-skud i den der. Ja, jeg overvejer også at komme. Ej, jeg lavede med min shotgun. Jeg har også lidt mads, hvis der er nogen andre. Jeg fik en del break. Jeg har to sniper. Det er to kills. Ja. Donk donk. Oh, nu er en derude. Ja, og sådan ude i midten, der sådan sidder. Ej, så rykker han sig. Hvad er det for et tidspunkt at rykke sig på det der? Satans. Du har én sniper. Ja, jeg har én sniper, ja. Fuck, så bygger han væk! Satans, nul snipes. Ja. Ej, han sniper ikke var dårlig. Nej, nemlig. Ja, simpelthen lidt hurtigere mig her, jeg kommer. Og så nu kommer sydfra. Ja, det er nok hans mål. Han er dinget. 1 HP, han død. Giv mig lige noget skjold her, tak. Det er fortjent. Nej, okay, fuck you. Okay, jeg har 4 af de der... Hvad fanden hedder de der små fisk der? Den får aldrig nogensinde jeg gået rundt med. Der er også en, der bygger op her i grunden her. Det er deroppe her. Joink. AOG. Og launchpad. Åh, fuck, der er lige på mig. Kigger. Skal du komme op? Ja, yeah, tror jeg. Der er også en, der prøver at gøre efter her, tror jeg. Han er headshotet dernede. Han har 1 HP. Ninjaen har 1 HP. Ninja-pigen der. Ram hende 99, hvid. Så er der en stav. Ja. Ja. Nej, så kommer ham den anden. Åh, det er to andre. What? Okay, alt. Ja. Ja, der var pludselig 3 mand i hovedet på mig. Bare lad ham bruge RPG-skuddene på dem. Ja, men lige præcis. Skal bare lige holde øje med, når han dropper ned. Ah, skal ikke bruge for mange tid. Der er... Ham helt nede, så der. Der er dig mod en nu. Ham er RPG'en. Ja da! Han hoppede ned i min trap, eller hvad? Nej, han er RPG'en så selv. Tror jeg.